synes, vi skal kaste os ud i det. Så jeg vil gerne indlede dagen med at sige... Vi kaster. Først, når man ser på en bil, det er fronten. Altså når alle går og ser på nye biler, så er det hovedsageligt fronten, der er i fokus. Ja. Den her bil, den har været et eller andet sted, hvor der har været træer i nærheden. Der er en masse ætsninger på lakken. Og det kan vi se, det er de her små hvide punkter. Og dem er der faktisk rigtig, rigtig mange af. Der er nogle få kalkaflejringer. Og så har vi nogle overflade ridser, som er på kryds og tværs. Først og fremmest så skal vi jo huske, at det her det er en Mercedes. Mercedes de kører med keramisk lak, og keramisk lak det er noget af det hårdeste, der fås på markedet simpelthen. I starten, og det er helt tilbage i starten af nullerne, der kom de faktisk frem med den her keramiske lak. Og jeg var i Tyskland dengang, og vi stod sådan lidt med, ej hvad sker der nu, bliver vi arbejdsløse nu og så videre, fordi det var en risse. Fri lak kaldt Mercedes. Ja. Sonax og Mercedes, de var meget tæt samarbejde dengang. Og Mercedes, de fandt relativt hurtigt ud af, at der opstod ridser på de her lakke alligevel. Og der fik de faktisk lavet et produkt, der hedder Perfect Finish i samarbejde med Mercedes for at kunne fjerne de her overfladerisser. Så det er en lak, der er ekstremt hård. Så det er et helt andet setup, vi har gang i for at kunne fjerne de her overflade ridser, for eksempel i forhold til en Ferrari eller en Porsche, hvor lakken den er sådan semi-blød på en Porsche og blød på en Ferrari. Det her er det hårdeste på markedet. Så du siger, der skal virkelig arbejdes med det? Med der skal arbejdes. Vi er ude i, måske er vi ude i noget vandslipning, det skal vi finde ud af. Måske er vi ude i noget, vi er i hvert fald ude i noget tutrin. Fordi vi skal i dybden først for at få fjernet de her ætsninger og overflade ridser, og så skal vi have noget højglans i til sidst. Ja. De sorte lakke, de er sarte, men igen, når det er sådan, vi kommer frem til slutresultatet, så får man den der ekstraordinære dybde i, og den der spejleffekt, som du ikke opnår på lyse lakke. Altså det er sådan spejl eller en 3D-effekt? Du får den der mirror finish i, som man kalder den. Hvor du virkelig får spejleffekten tilbage. Og så er der faktisk, jeg kan også se sådan nogle små bitte ætsninger. Jeg skal ikke kunne sige det med garanti, men der er bare nogle ting, der er meget svært at vise på video. Men ellers det meste, man kan se på video nu her, det er egentlig til de her flakes, som man kalder dem. Ja. Det er de her små metalfarver, som er i. Så når man ser den, når det er sådan, vi er færdige med det, så må man kunne se blå og sort og gul. Ja. Og der er sådan, man zoomer rigtig meget ind. Jamen, der er jo masser af fokusområder, Mark, vi har omkring emblemerne, vi skal have renset. Der er nogle små bitte områder herinde ved, som vi har renset dem med en pensel i den første omgang. Det er jo en close-up her. Ja, det er jo sådan et sted, hvor der tit og ofte opstår nogle kalkaflejringer efter vand. Og der er en masse detaljer. Nu har vi jo i første omgang så har vi fået vasket bil, motor, kanter, falser, fælger og så videre. Ja. Og så går vi jo så er det jo først efterfølgende efter en god vask, hvor vi kan konstatere, hvad vi egentlig har med at gøre. Ja. På dørene der ser jeg nogle overfladerisser fra vask. Der er nogle små stenslag hen langs kanten. Ja. Jeg kan lige prøve at tage her. Der har vi her hen af. Og så har vi det blanksorte liste hernede. Den er jo altid super, super sart. Den er jo i hvert fald udsat. Den er meget den blanksorte. Så det vi har snakket om, Mark, det er også at få noget, måske noget PPF på. For at beskytte fremadrettet mod stenslag. Det er faktisk sjovt. Den skiller lige her.
Og så listen her hen bagved, den er faktisk noget pænere. Altså ja, kommer der lidt aflejringer herhen igen. Clear bras, det er faktisk det er indsat lavet til track day biler, hvor man lægger PPF på hele fronten, spejlene og herhen af siderne, hvor den er ekstraordinært udsat for stenslag. Så der er nogle der er en del ting vi kan gøre, og så er der nogle ting vi der er ude af vores hænder simpelthen, hvor vi ikke kan udbedre de her små stenslag. Ja. Så det giver rigtig, rigtig god mening at få noget PPF på de her områder, sådan den er beskyttet. En PPF den er jo omkring 200 my tyk, hvorimod lakken den er på den her, jeg vurderer den til omkring 150 my. Så du lægger faktisk et beskyttelseslag ovenpå, som er tykkere end lakken. Jeg har lyst til at sige noget om Tesla, det der med laktykkelse. Vi kan snakke rigtig meget til Tesla, fordi jamen, jeg har jo mål i kanterne på en Tesla helt ned til 30 my. Ja. Og det er faktisk, så er det faktisk gennemsigtigt. Altså, ja. Der er stort set ikke noget, og der er ikke noget at arbejde med i hvert fald. Der er intet at arbejde med. Og vi kommer herover, der har vi også noget skidt her ind omkring emblemerne. Det er med at få det renset ned, imens vi kan, fordi efter noget længere tid, så sætter sig simpelthen også noget kalk derinde, og det skal vi have. Det skal vi have lagt noget coating på. Det er ikke til at arbejde med. Nej, det er ikke til at arbejde med. Vi har også nogle ætsninger på nogle områder hernede, blandt andet her. Jeg kan se umiddelbart også, at vi kan fint få noget mere glans i hernede. Og der har vi igen, vi har nogle bitte små huller ned, som tyder på, at der er nogle små ætsninger ned i. Så det kan vi også gøre en hel del her faktisk. Det er faktisk det er vildt nok, der er så mange små huller i lakken her. I kan faktisk også se hen af listerne her, der har vi faktisk også nogle ting at sige, at vi skal over. Og så har vi lavet et udvalg her, har vi et udvalg af de maskiner, som vi kommer til at bruge. Vi har lidt med noget vandslipning, vi kommer ind her også. Men polermæssigt, det er de her maskiner, vi kommer ind på. Vi har to hybrids, long neck, short neck. Den ene, man kører med X-center udslag for at undgå hologrammer. Og så har vi en roterende, for der cutter optimalt. Vi har noget mini, som er super godt også på mindre områder. Det er jo klart, altså, når man taler polering, jo mindre bagskive, jo mindre polerskive, jo længere tid tager tingene. Og her har vi lagt op til, at vi kommer til at bruge en hel del tid på den her bil. Det er faktisk, det kommer faktisk til at gå lidt nemmere, end vi havde regnet med umiddelbart. Så det er kun plus. Lakken den er faktisk okay at arbejde med. Det er nogle overflade ridser, vi har gang i. Lidt dybere, der er en del ætsninger. Men ud fra det setup her, der kan vi faktisk komme hele vejen rundt. Det er original lakken, vi arbejder på. Og så har vi har to 21'er. 21, det vil sige, at den har 21 mm i udsving. En af de her 21'er, der har vi en 15 om bagskive på, og det vil sige, at vi får noget mere cut i. Så den slipper lidt mere end en standard 21'er. 21'eren den bruger vi til at lave noget finish med, og få optimal glans i, og det samme bruger vi med 15'eren over. Og hybriden. Så vi kommer hele vejen rundt. Og vi umiddelbart, så tror jeg, det her setup det kommer til at tage 14 dage over den sted, eller 4, måske 3 uger, før vi kommer hjem. Hvor vi arbejder på den omkring 5 timer om dagen over den stil der. Så det bliver lidt spændende at se. Med hensyn til pads, så har vi også et fint udvalg. Den blå her, det er absolut den groveste. Vi har også pads tilsvarende, som passer til de helt små maskiner her. Så det her, det er begge to uldpads. Den blå, der er mere cut i, som sagt. Det er de områder, der er lidt mere beskadiget. Vi har noget uld, hvor vi også cutter med. Det er sådan et standard. Det bruger vi faktisk rigtig meget, de her pads. Der er godt cut i, og den slutter relativt pænt ned. Men når vi arbejder på en sort lak, så skal vi ud i to trin for at få den her rigtig fine glans i efterfølgende. Hvis du har en hvid bil eller en sølvfarvet bil, så er du rent med øjet, der hvor du ikke rigtig kunne se. Minimalt, hvad du kunne se i hvert fald. Så der kunne man have kørt sådan en indtrins, men sort lak, nu er det Marks bil, jeg arbejder på.
går sgu ikke. Det går sgu ikke. Vi kan ikke hoppe over plankeværket her. Der bliver vi sgu nappet med bukserne med. Det kan vi ikke. Det kan vi sgu ikke have. Så vi går efter det ultimative setup. Når vi taler lagpleje. Og det er 95% plus. 100% når vi taler biler. Det er uladsiggørligt. Det er ikke muligt. Der vil altid være nogle små fejl på bilerne. Så vi kører efter sådan 95 plus setup. 21'eren, det er der, du har det største udsving. Det vil sige 21 mm. På en 15'er, der har du 15 mm i udsving. Det vil sige, jo mere udsving, jo mere cut har du. Jo mere slibeeffekt har du. Og så har du på minien her, den har 12 mm i udsving. Det er en fantastisk lille maskine at arbejde med. Den er super handy. Og den kan bruges på rigtig, rigtig mange steder. Og så er der selvfølgelig de steder, hvor man bliver nødt til at køre over i iBreaken, fordi vi ikke har plads til resterende. Og for at undgå hologrammer de opstår, når det er, man kører med en roterende bevægelse, det vil sige, hvor den bare drejer rundt. Der har vi med shortnecken hårdt, når vi kører sådan, den kører X-center. Det er sådan en random, den kører i sådan et random system. Og det vil sige, der fjerner vi de her hologrammer efterfølgende. Den der? Ja, iBreed Short Neck. Det giver meget god mening. Den har en kort hals. Ja. Den er lidt mere handy at arbejde med kontra den anden. Hvor vi har en forlænger på den her. Og så er den nogle steder, den kan komme ind, hvor den anden ikke kan komme til. Jamen, her til start med, der har vi faktisk... eller Jørn, han har været ved at polere taget. Og det ser rigtig fint ud. Han har selvfølgelig haft dækket det hele af, som det skulle være. Han har brugt noget iBreed på de små ætsninger, vi har haft op, og så på de større overflader. Og det er jo klart igen, jo større maskiner, jo hurtigere kan du komme rundt. Men for ikke at slide unødvendigt på de her små ætsninger rundt omkring, så giver det ikke mening at køre med en 21 maskine her, fordi så slider du på sådan et stort område her. Og lakken, den har det jo 21. Som sagt 21, den gror jo ikke ud igen. Så der er jo en kæmpe forskel, om du bruger den ene eller den anden maskine her med hensyn til. Den er meget mere præcis, den her. Og det er det, vi går efter. For at bibeholde så meget af originallakken som overhovedet muligt. Det er jo altid det, der drejer sig om, når man polerer. At bibeholde så meget af originallakken som overhovedet muligt. For at den beskyttet længst muligt. Og den her bil ved jeg, uden at skal spørge dig om lov. Jeg ved, at den kommer til at blive poleret mange gange. Og det er jo fint. Altså, det er jo bare med at lave det rigtige setup til den person, som nu ejer bilen. Og det er derfor, vi altid har en dialog med kunden om, hvor vil kunden gerne hen. Fordi selvom folk de måske kører i en Ferrari eller hvad ved jeg, det er ikke ens betydning med, at de går super, super meget op i lakpleje. Det kan være, der er en, der har en sådan 488 derovre, han kører meget track day. Han er fuldstændig ligeglad med. Det er bare, jeg ved ikke, lige med den her person, det udtaler vi os ikke lige om. Men det kunne være, at han Mike går op meget op i track day, og så har han egentlig set fuldstændig ligeglad med, hvordan lakken ser ud på den her bil. Så sådan kan tingene også hænge sammen. Det er en balance. Det er en balance. Det vi har gjort her, det er, at vi har første omgang, så har vi selvfølgelig rengjort bilen, og vi har rengjort den i dybden. Dybderenset lakken. Og da vi så er færdige med dybderenset lakken, så går vi i gang med at analyser på lakken, ser hvad er der behov for, naturligvis i samarbejde med kunden her. Vi har jo en dialog med kunden først om, hvad er det kunden ønsker på sin bil. I det her tilfælde, der ønsker kunden, at den egentlig skal føres tilbage til, da den gik ud af fabrikken. Det vil sige, at vi skal tilbage til den samme glans, og så skal den keramisk coates. Selve bilen her har vi kigget lidt på, hvor meget lak sidder der på bilen, da den kom ind til os. Vi måler på den, vi analyserer den rundt om bilen. Når vi har gjort det, så har vi et billede af, har den her bil været udsat for en skade? Er der andre ting, vi skal være opmærksom på selve lakken her? Efter vi har gjort det, så kan vi ligesom tage dialog med kunden og sige, at vi kan faktisk godt polere den her ned, så den står fuldstændig, som den gik ud af fabrikken. Og derefter kan vi lægge den keramiske coating på. Det vi har gjort her, det er, at vi har valgt en to-steps polering, det vil sige, at vi i første omgang fjerner de gamle vaskeridser, der er på bilen her. Og derefter så glanspolerer vi den.
så den står helt klar til at lægge keramisk coating på. Man kan ikke, vi er nødt til at teste på bilen først. Hvad er det her for en type lak? Er det en hård lak? Er det en blød lak? Hvad skal der til, for at vi kan fjerne ridserne i lakken? I det her tilfælde, der er det lakken egentlig en rimelig standard lak. Den er ikke specielt hård, den er ikke specielt blød, så vi kan ret nemt finde frem til, hvilken pad skal vi bruge for at få fjernet ridser. Derefter så skal der så findes en pad, som står, så vi kommer frem til den højglans, du har på bilen her. På finishen her, der er det den pad, vi har her. Det er en blød pad. Det er en pad fra Swisher. Og så en helt fin polermiddel, som bruges til sidst her. Første step er en lidt mere hård pad. Det er den, jeg har her. Det er en pad med en ret kort loop på. Den skærer ret godt i lakken. Og bruger jo så en grovere polermiddel for at få fjernet vaskeridserne fra bilen. Kunden vil naturligvis ikke betale for, at vi bruger 100 timer på sådan en bil her. Det er klart. Så derfor så er vi også nødt til at prøve at effektivisere og finde, hvilken type pad passer bedst til den lak, vi står med her. Hvad responderer lakken allerbedst på? Det er jo en del af den analyse, der foregår, før vi bare går i gang med at polere på en bil. Okay. Vi ser desværre alt for mange biler hernede, som bliver poleret alt for groft, fordi det skal gå stærkt. Det her har kørt fuldstændig snorlige. Bilen står med original lak over det hele, og det vil sige, at vi er heller ikke udfordret af, at den kan være omlakeret. Havde bilen nu haft en mindre skade, eller havde været omlakeret på et panel, jamen så kunne den lak have reageret anderledes, når vi begyndte at polere på den. Og så skal vi så igen ned og finde ud af, hvad er så, der virker bedst på den her lak. Emil. Fortæl, her har vi en relativ ny bil, som jeg har været inde på nogle gange. Rent lakmæssigt, så er producenterne faktisk ved at gå over på mere bløde lak igen, for at få det mere fleksible. Så den her lak, den er faktisk noget nemmere at arbejde med, end for nogle år siden. Den type polering, vi er ude i her, det er det, vi kalder sådan en omkring 90-95% korrektion. Og det er til en lille skare af meget patentlige mennesker, den henvender sig til. Og der er heldigvis lak nok at arbejde på den her. Vi har sådan en rigtig fin bil herovre, som Emil han arbejder på lige pludselig. Der har vi nogle andre udfordringer. På grund af, at det er en ældre bil, som er blevet poleret rigtig, rigtig mange gange efterhånden faktisk. Og der har vi lige omkring 80 my. Og det er faktisk meget, meget let materiale, vi har arbejdet med her. Så det er et helt andet setup, vi har. Der tilføjer vi noget i stedet for til lakken for at beskytte den. Og det er jo en ny bil, så den er ikke blevet poleret før. Så der har vi godt med materiale at gøre. Men for at vende tilbage til de personer, som vi henvender os til, det er dem, der går det efter det optimale. Du vil aldrig kunne få en helt fejlfri lak på en bil som den her, fordi der er nogle små stenslag. Der er nogle små lakskader, hvor vi ikke kan gå helt så meget i dybden, som vi vil. Men det er, hvor vi... Det er den der 80-20-regel. Når man bruger 80% på en normal bil, så har du faktisk, det tager 20% af tiden, men de sidste 20% tager 80% af tiden. Så det er meget detaljeorienteret arbejde, vi har. Så vi bruger rigtig, rigtig meget tid i forhold til, at vi laver sådan en standard polering. Jeg tror, vi er ude i uge 2 nu her, så vi nærmer os omkring 30 timer på den bil her. Og det er altså kun en bil, der har kørt 19.000, skal vi lige pointere igen, og den har kun kørt 19.000. Så vi håber på at få den færdig, eller den skulle gerne blive færdig her sidst på ugen. Og så ligger vi på omkring 40 timer. Jamen, vi er spændt på resultatet. Det ved jeg, du er, Mark. Det er jo også din bil. Det må bare se. Ja. Afskærmning. Good mornings. Efter bilen er vasket, lakken er renset, så skal der poleres. Og der tager vi altid og dækker af, på grund af, at på de forskellige dele, der er tit og ofte en niveauforskel. Og hvis
skærmen for eksempel ligger lidt højere, eller ja, forkofangeren ligger lidt højere end skærmen, så slider man på den del, der ligger højest. Og det er ikke særlig hensigtsmæssigt. Man slider lakken af på kanten. Derfor dækker vi af hele vejen rundt. Vi har tre forskellige slags afdækningstape. Den gule her, det er den, vi bruger mest af. Det er til de lange, større områder. Vi har den lille blå her. Det er også den allerdyreste af dem. Den har vi på de områder, der buer meget. Den er meget fleksibel, den her tape. Så har vi den røde. Den gør egentlig taget til det samme som den blå, men det er til lige områder, på grund af, at den koster en tredjedel af den blå. Så det er en kostpris. Men det er vigtigt at få dækket af. Derudover, når man taler bare ud over slid på lakken, så har man, at man undgår, at der sætter sig produkt ned i kanterne. Man undgår slid på slidspor etc. på plast og andre dele, som man kan komme ind og polere på. For eksempel heroppe ved spejlet, hvis polerskive den kører ind her på, så slider den ind på spejlet. På sådan et projekt som den her, der kommer vi til at bruge omkring 50 meter af den gule her. Så afdækningen, det er faktisk noget, der tager rigtig, rigtig lang tid. Her har vi vores glansmåler. Bliver målt i noget, der hedder GU, Gloss Unit. Det vi er interesseret i, det er 20 grader så op. Det er noget med indfaldsvinklen med lyset ned på lakken. Den kommer i 20% på lodret, så det er den mest præcise, når vi taler højglans overflader. Så 90,5, det er faktisk det er godt. Det er normalt på nye biler. Normalt nye biler, de har en glans på omkring 90 plus minus. Nu er det her en brugt bil, og det har også noget med at gøre overfladen på bilen, fordi det er lyset, der falder ned 20 grader, og så bliver der reflekteret tilbage, og så bliver der målt ind i apparatet her. Og der er nogle farver, at de reflekterer bedre lys end andre, såsom hvid. Så en hvid bil, der kan det nemmere at få glansen op på. Her har vi efter en totrins polering, der har vi op på 90,5, og det er tilfredsstillende. Så er vi kommet lidt videre i processen her. Vi har rundt de 30 timer på den her fantastiske Mercedes. Det er i starten, der var vi lidt mere optimistiske med hensyn til processen. Men så kom vi ned til trimmet hernede. Vi kom ned til det blankpolerede, som er super, super blødt. Så det har taget længere tid, end vi lige havde regnet med. Men nu står trimmet hernede pænt, så vi er stort set færdige med at polere. I mellemtiden der har vi også fået afmonteret fælgene. Årsagen til, at vi har afmonteret fælgene, det er fordi, vi skal have coated kaliberne, og vi skal have coated fælgene. Vi skal have coated fælgene på ordentlig vis, den nemmeste vis. Der skal vi simpelthen have dem afmonteret for at kunne komme til bagfra og forfra. Coatingen den gør selvfølgelig, at skidtet ikke sætter sig så nemt, og at overfladen er mere resistent over for stenslag, og skidtet ikke sætter sig. Og det vil selvfølgelig også sige, at det er fremadrettet, så er det meget nemmere at holde fælgen. Her har vi så fælgene afmonteret. De er blevet rengjort på bag- og forside. Har de stået tørre her weekenden over. Herhen der har vi vores apparat, hvor vi kan coat fælgene. Og det er jo super nemt, fordi vi kan vende fælgen, samtidig med at vi kan køre dem rundt her. Så næste proces herover det er, at vi skal have lagt noget coating på. Der lægger vi en ekstra hård coating på grund af, at omkring bremseskiverne, der er der meget stor varmeudvikling. Så det lægger vi en meget varmeresistent coating på, som holder op til 1600 grader. Når vi nu går op i de her biler, som vi nu gør, så er der nogle ting, man lægger mærke til, som normale mennesker ikke vil gøre. Tit og ofte så bliver bag- og forkjolefanger, så bliver de lakeret. Hver for sig. Og det kan man tydeligt se på den her Mercedes. Og det vil sige, at flakesene de er betydeligt længere fra hinanden på de øvre heroppe i forhold til det på for- og bagfrofangerne. Det er fabrik. Det er absolut ikke noget med, at det bliver omlakeret og gøre eller ej. Jeg har set det på flere andre biler, men det her det er meget tydeligt. I de værste tilfælde kan du faktisk det i farveforskellen. Altså, farveforskellen den er egentlig taget okay her med hensyn til dybde osv. Men i nogle
tilfælde er der en kæmpe stor, altså 20-30% forskel i farven. Det er voldsomt. Ja. Det er det samme bagpå, er det? Det er præcis det samme bagpå, det er det. Ja. Interessant detalje. Interessant, men irriterende. Ja. Altså, men det er jo det igen, altså bilpleje, det er rigtig, rigtig mange ting, men hvis man kigger på det med meget kritiske øjne, så er der sindssygt mange detaljer på sådan en bil her. Ja. Og det gør bare, at det tager ekstraordinært lang tid, hvis det er sådan, man går efter det ultimative. Og jeg vil sige, jamen, du kan ikke lave et 100% setup på en bil. Det kan du ikke, når den er brugt. Det er umuligt, men vi prøver at komme så tæt på inden for nogle grænser, altså uden det går helt amok. Vi kommer ikke til at bruge 100 timer på den. Nej, det er jo ikke en konkursbil. Nej, men vi kommer til at bruge rigtig mange timer på den her. Det gør vi.